Nej, hvad ser jeg? En bunke dejlige nødder. Ja, det må være en af mine venner, der har samlet forråd til vinteren. For om vinteren kan det være svært at finde mad, når det er frostvejr, og der ligger sne overalt. Ja, jeg bliver bare så glad i nøden, når jeg ser mange nødder. De smager godt. Har du smagt nødder? Nå, så er du måske alligevel en mus, ligesom mig. Nej. Du ligner jo slet ikke en mus, for du har jo ingen knurhår. Dine ører er ikke særlig store, og du har heller ikke en lang hale, ligesom mig. Men ved du hvad? Selvom du ikke er en mus, er jeg glad for, at du hjælper mig hjem. Og nødderne lader jeg ligge nu. Ja, jeg finder dem igen senere, når det bliver koldt. Kom, skal vi gå videre?